Det blågröna Power Renegade är med Janus Olsen! Hälsosen involverande på CSNK Mina Sida! Milan! Vad är Mina? Vad är Mina? Så nu Milan. First try, it's coming in. Hold up, hold it, Simmer, hold it, Simmer. Hold it, Simmer. Head position. Tungen er gået. Sidste minut. Kom i kæle. Er det okay? Ja. Op med armen. Det finder væk. Rupper Milan, rupper grebene, rupper grebene. 30 sekunder igen. Øj! Kæft kroppen. Kære benene. Hammer fedt til hovedet, blot se. 20 sekunder igen Milan, 20 igen. Ja, nu skal! 5 sekunder igen. Fint bare slå. 10 sekunder. Slå. Stand up! Stand up!
knæ, den højre knæ. Vend kroppen. Det er blevet 10 at gå. Tungeslag, tungeslag. Kom nu, Janus, kæm nu! Yes, godt, min skære, skære. Kom nu, Janus, kæm nu! Og slå. Kondisen højre der. Yes, godt til. Klot til. Klot til. Klot til. Godt. Slå med højre arm. Slå med højre arm. Stop. Fyr den af. Fyr den af. Up, up. Yes. Hænderfist. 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 Yes. Ja da. Yes. Kom i venstre knæ. Kom i venstre knæ. Venstre knæ til buren. Venstre knæ til buren. 2 minutter er gået, Milan. Ja! Okay, god slag. Kom. Kom, Milan. Godt for hans kampen. 50 sekunder igen. 50 igen. Ja! Hvad er det? Single leg, Milan. Single. Oi. Head position, head position. Come on, come on, Milan. Yeah, come on. Yeah. 10, 10, 10. Backstep.
Mine damer og herrer, vi har en afgørelse på kampen, og skal der ud om en vinder. Hvem kommer stille?